Vejle Allested El hjælper dig hele vejen fra idé til installation, når du skal bygge nyt eller renovere din bolig. Igennem mere end 40 år har vi opbygget den erfaring, der skal til for at skabe løsninger, som både er kreative, smarte og fagligt forsvarlige. Jo tidligere i processen du kontakter os, jo større glæde får du af vores brede viden om belysning, hvidevarer og alt det, der har med el at gøre. Hos Vejle Allested El lytter vi til dine drømme og idéer, for det er dig, der ved, hvad din bolig skal kunne. Men vi hjælper dig også gerne med inspiration og fortæller dig om løsninger, du måske ikke engang vidste var mulige. Vi er nemlig altid up to date med det nyeste inden for elinstallationer. Hvis du har et spørgsmål, skal du bare ringe til os. Vores råd og sparring får du nemlig helt gratis. Og vi tager heller ikke noget for at komme med et seriøst tilbud på dit projekt. Vores team har en bred vifte af kompetencer, og vi kan f.eks. rådgive dig, hvis du skal have installeret alarm og overvågning. Vejle Allested El er også din autoriserede elinstallatør til almindelige daglige opgaver, som for eksempel når du skal have skiftet en kontakt. Ring til os og få en tid, så kommer vi og løser opgaven til den aftalte pris. Vejle Allested El. Vi tænder dine drømme.